hedder Agnes. Velkommen til min video. Jeg sidder her med en masse billeder af kendte. I dag vil jeg tale om at være kendt. Der er mange, der drømmer om at blive kendt. Men der er også nogle ting, der må være irriterende. For eksempel... hvad laver du? Hej. Jeg ligger lige under din seng. Hvad vil du? Jeg tænkte, jeg gerne ville snakke lidt med dig. Om hvad? Sad du ikke lige at snakke om at være kendt eller sådan noget? Det kunne vi da godt have en lille snak om. Så kom op. Fedt. Må jeg sætte mig her, Agnes? Ja. Hvad hedder du? Jeg hedder Oliver. Jeg hedder Agnes. Helt glad med dig, Agnes. I lige måde. Jeg var i gang med at snakke om, hvordan det var at være kendt. Ja. Har du prøvet at være kendt? Ja, det har jeg. Hvordan er det at være kendt? Det er meget sjovt. Det fedeste er, når man bliver inviteret gratis i biografen. Hvornår bliver man inviteret gratis i biografen? Det gør man, når der kommer en helt ny film. Får man så også gratis popcorn? Ej, dem skal man selv købe. Synes du, det er nederen? Ja, det synes jeg er lidt nederen. Kunne du godt tænke dig at være kendt? Ja. Ja? Ja. Hvad kunne du godt tænke dig at være kendt for? Noget særligt. Noget særligt? Ligesom Chili Claus. Der er ikke andre, der er kendt for at spise chili. For eksempel. Jamen, han er også noget særligt. Ja, nemlig. Tror du, han sveder meget? Chili Claus? Nej, men jeg tror, det går ondt, når han laver lort bagefter. Ja, ikke? Ja, det er ondt. Det tror jeg også. Men siger, at rigtig stærk chili, det svir to gange. Når det kommer ind og når det kommer ud. Er der nogle dårlige ting ved at være kendt? Det kan godt være lidt irriterende en gang imellem. Hvis jeg har været til en fødselsdag, og jeg skal tidligt op næste morgen, og jeg er rigtig, rigtig træt. Og jeg står nede i bæren, og så siger hun, er du ikke ham der? Er du ikke ham der? Og så er det lidt pinligt nogle gange, når man står og siger, jeg ved, jo, det, jeg er nok ham der. Rasmus? Nej, Oliver. Nå, okay. Og så er det sådan lidt mærkeligt, ikke? Fordi jeg ville egentlig bare gerne have et stykke wienerbrød. Hvad vil dine børn? Hvad synes de om, at du er kendt? Altså, min dreng, han er 14 år. Han synes, det er lidt fedt og meget irriterende. Hvorfor synes han, det er irriterende? Fordi at jeg tror også, han ville synes, jeg var irriterende, hvis jeg ikke var kendt. Det er bare, fordi han er 14 år. Og når man er 14 år, så skal man synes, at ens forældre er ret irriterende. Hvad vil din kone? Har du en kone? Jeg er ikke en rigtig kone. Jeg har en kæreste. Hvad siger hun til, at du er kendt? Jeg tror lidt, jeg fik fat på hende, fordi at jeg var kendt. Men så er hun også lidt irriteret, fordi at, hun troede, det ville være noget andet. Hun troede bare, at jeg ville være kendt for hende. Men så når jeg snakker med alle mulige andre mennesker, så kan hun godt blive ret irriteret. Og hvis vi går i byen sammen nogle gange, så siger hun også, ja, kom her. Så skal jeg blive sammen med mig. Og så kan jeg stå og snakke med alle mulige mennesker. Så kan hun lige så godt holde dig i snor. Det er rigtigt. Den diskussion har vi også haft et par gange. Men det ser ikke så godt ud på gaden. Nu skal vi snart til at runde af. Allerede? Ja. Ej, det var så hyggeligt. Ja, men Iti, han skal lige være med til at sige farvel. Ja. Hej hej. Hej hej.